Torsdag den 28. oktober lagde forskningsskibet Aurora til i Fredericias Gammelhavn. Her ligger det hele weekenden og mandagen med, og giver unge som gamle en chance for at se, hvad der rører på sig under havoverfladen. Fredag var masser af elever inviteret til projektet Hovedet i Havet, hvor de i forskellige workshops satte fokus på plastik i havene. Projektet går ud på at fortælle specielt unge mennesker om den fantastiske verden, der ligger under havoverfladen. Op på land kan du se naturen, og du kan tage vare på den, men under havoverfladen aner man faktisk, eller det er de færreste, der aner, hvad der foregår dernede, og det vil vi gerne få de unge til at forstå. Det gør vi blandt andet ved at tage en masse prøver op fra havbunden, hvor de kan se forskellige planter og dyr, som står dernede. Vi har nogle foredrag for dem, de får lov til at få fingrene på de planter og dyr, vi har med op, og så de ved, at derude er der en varieret dyreverden og en varieret planteverden, som man skal tage vare på, og det er noget af det, vi gerne vil have dem til at forstå, at vi skal passe på den natur, som er under havets overflade også. Det er en rigtig fed verden, der er under vandet, som sagt er de færreste, der kender noget til, og der er en variation, som man ikke rigtig tror på, når man bare kigger på havoverfladen. Et liv, som er vigtigt for os her omkring, at vi har farvand hele vejen rundt om Danmark, og et liv, som vi må se at få øje på og få passe godt på. Du kan se mere om forskningsskibet Aurora i næste uge på Danmark CTV.